Kan du afvise, at det er Eva Selsing, der står bag kontoen Baronen af Øresund? Det kan jeg vel. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Jeg ved ikke, om Eva er Baronen af Øresund. Det tvivler jeg meget, meget stærkt på, så har jeg nok hørt det. Ham, du hørte blive interviewet her, er BT's journalistiske chef, Niels Philip Kjeldsen. Og det blev han i Radio 4. Og jeg kan i hvert fald nu bekræfte, at Baronen af Øresund ikke er Eva Selsing. Jeg kan til gengæld ikke sige så meget mere om baronens identitet, hvorfor du er anonym, og hvad kommentaren om Eva Selsing går ud på. Det skal dig, der lytter med, nok få svar på i dagens program, der mest af alt skal handle om den danske ulandsbistand. Godt 23 milliarder kroner bruger Danmark på ulandsbistand om året. Det er mere end dobbelt så meget, som vi bruger på vores retssystem og domstole. Det er langt mere, end vi bruger på videregående uddannelser. Det er mere, end vi bruger på dansk politi. Hvis man fjernede ulandsbistanden og i stedet brugte pengene på at nedsætte bundskatten, så ville en person med en gennemsnitsindkomst få en skattelettelse på 10.000 kroner om året. Og når man så kigger på, hvad pengene bliver brugt på, så bliver det endnu mere skørt. Det mener jeg i hvert fald, og det mener dagens gæst også, er jeg ret sikker på. Han har nemlig kigget på de bistandsprojekter, som vi hvert år bruger et stort tocifret milliardbeløb på. Og det er dem, du skal høre om i dag, hvor dagens gæst er en lidt atypisk en af slagsen. Velkommen til Borgerlig Tabloid, podcasten, hvor vi vender aktuelle emner fra et borgerligt perspektiv. Mit navn er Jørgen B. Olsen, og jeg er debatredaktør her på BT. Så kan jeg sige velkommen til Baronen af Øresund. Ja, tak. Og det er selvfølgelig ikke dit rigtigt navn eller titel, men du er sådan lidt et fænomen på X. Jeg har selv fulgt dig gennem mange år, synes du kommer med rigtig mange gode og tankevækkende indlæg, seriøse indlæg. Vi har også haft mange diskussioner, vi er ikke enige om alt, men det er noget af det gode, synes jeg, især herovre på borgerlig fløj, synes jeg. Der kan vi godt diskutere ordentligt om tingene. Hvis jeg kalder dig sådan en højrefløjs værdikriger, er det så helt forkert? Det synes jeg er meget passende. Det er meget passende, godt. Og så synes jeg også, du har været sådan en rigtig god modvægt til nogle af de der sådan narrativer, der tit er i den danske presse, om det er alt fra Trump til mange andre emner, så har du været god til at kaste et andet lys på dem, som jeg synes faktisk er ret vigtigt, at man har i en ordentlig offentlig debat. Og jeg synes jo også, du er en ordentlig debattør. Tak for det. Men du er også meget dedikeret og meget aktiv. Hvorfor vælger du at køre den her profil? Jamen, det gør jeg, fordi jeg synes, det er vigtigt at, ligesom at være den her modvægt, som du selv nævner. Der er mange ting i vores samfund, som jeg synes bliver gjort forkert. En af dem udviklingsbistand, men generelt mange ting. Så jeg synes, det er vigtigt at tale ud om det. Ja. Jeg synes, er vigtigt for os alle sammen. Jamen, det er det. Det er det godt med en god debat. Men hvorfor så anonym? Det er nok mange, der sidder og tænker, hvorfor ikke bare stå frem med navn og titel? Hvorfor gør du det anonym? Jamen altså, der var faktisk en gang, jeg ikke var anonym. Okay. Og havde jo diskussioner, som alle andre har på sociale medier, og også nogen, som var lidt, hvad kan man sige? Der blev gået til stålet. Der blev gået til stålet, ja. Og der tog jeg en snak med min familie, som ikke synes det var særlig rart at have den her, hvad nu hvis der kommer nogen og synes, du er for islamkritisk, eller du er for højrefløj, og der kommer nogen fra venstrefløjen. Så vi tog en beslutning om, at jeg skulle være anonym i stedet for. Hvis du skulle fortsætte, skulle det være anonymt? Ja, okay. Det var simpelthen et samlet ønske for familien af. Ja, modtog du trusler, eller hvad handler det om? Er det bare sådan den generelle ubehag, der kan opstå ved at folk bliver personlige? Eller? Jeg tror, hvor man sætter grænsen for, hvad en trussel er. Jeg tror godt, de fleste, der er på sociale medier, sådan ligesom genkender, at
at hvor går grænsen lige for en trussel, men det var ubehagelige beskeder indimellem, synes min familie i hvert fald. Og de var ligesom ikke så glade for tanken om, at hvad nu hvis. Kan du sige noget om din baggrund? Altså sådan, hvis du skulle give folk sådan et indtryk af, hvem du sådan er i bredeste forstand, er der sådan noget, du kan ligesom sådan sige helt generelle vendinger? Jamen altså, jeg kan jo sige det, som jeg også har sagt på sociale medier om mig selv. Jeg er en mand i 30'erne, jeg har en familie, jeg har børn, jeg har en uddannelse i jura. Jeg godt nok ikke arbejder ikke som jurist, jeg laver noget andet. Men ellers synes jeg er meget normal. Ja. Cool. Grunden til, at du er med i dag, det er jo, fordi der har netop været lidt debat efter Eva Selsing, som jo er debattør her på BT, og også stod for den her podcast hen over sommeren, henviste til dig og dit researcharbejde vedrørende den danske udviklingsbistand i en video, som BT udgav for nogle uger siden. Diskussionen, der foregik på Radio 4, gik på, om BT ukritisk videregav research fra en anonym kilde, og til det er svaret selvfølgelig nej. De tal og eksempler, du har fundet frem, dem kan man gå ind og læse om på Udenrigsministeriets hjemmeside, og det er netop det, du har gjort. Og lad os kaste os ud i det, fordi jeg synes jo, at udviklingsbistanden, den er et spændende emne, også lidt fordi, det er jo ikke noget, vi taler særlig meget om. Den indgår ikke i den politiske diskussion sådan til hverdag. Jeg tror slet ikke, vi taler udviklingsbistand i hele valgkampen. Og det er jo lidt sjovt, fordi det er et ret stort beløb, 23 milliarder, vi bruger på det her. Det er ligesom på en eller anden måde sat uden for den politiske diskussion. Det er ikke de diskussion, at vi skal bruge de her penge. Og så alligevel, så kommer det selvfølgelig nogle gange op. Men selvfølgelig er de her penge til diskussion. Sådan skal det jo være i et demokrati. Det er penge, der ligesom alle andre skattekroner er trukket op af vores lommer, og bør ligesom være udsat for en politisk prioritering. Du har jo så set på nogle af de her projekter. Start med dem, som du synes er vigtigst at fremhæve. Jamen altså, start med at sige, når vi snakker om udviklingsbistanden, så er det jo vigtigt at forstå, at den del, jeg har kigget på, er jo den civilsamfundsmæssige, altså underforstået, at det er det her med NGO'er, altså hvor staten giver nogle penge til nogle NGO'er, som så tager ud i verden, eller hvad de nu gør med dem. Det er jo det, jeg har kigget lidt nærmere på. Ja. Der er også en stor del, som går, hvad kan man sige, til internationale organisationer som FN, EU. Det er jo faktisk den største del af udviklingsbistanden. Den har jeg ikke kigget så meget på. Nej, fair. Det er, hvad det kommer. Og så er der to dele af den her civilsamfundsmæssige del, som man kan dele det op i to grupper. Den ene er de strategiske partnerskaber. Det er sådan den største del. Den går til de her 18 udvalgte store NGO'er. Kan du nævne, hvad er det for nogen, for eksempel? Jamen, jeg har taget en liste med her. Dem fra toppen af. Der er Folkekirkens Nødhjælp, Dansk Flygtningehjælp, Dansk Røde Kors, Mellemfolkeligt Samvirke, der er Red Barnet, Oxfam. Det er sådan nogle sektorsamfund og sådan, ikke? Ja. Og de modtager i runde kroner 1,25 milliarder kroner ud af de samlede 23 milliarder. Derudover er der så omkring 350 millioner, lidt mindre, som går til det, man kan kalde tilskudspulje eller puljeordninger, som er puljeordninger under Udenrigsministeriet, hvor man så ligesom kan søge om at få nogle penge som NGO. Og det er faktisk dem, jeg sådan først og fremmest har kigget på. Man kan jo også på min X-profil finde eksempler på de strategiske partnerskaber, og det kommer der meget mere af i fremtiden. Men for nu har jeg kigget på den sådan lidt mindre puljeordninger, som dækker de der 335 millioner, tror jeg, det er om året. Så lad os kigge på nogle af dem. Ja, jamen en af de bedste, synes jeg selv, det er den her, der kommer fra det, der hedder Open-puljen. Det er en pulje under Udenrigsministeriet, som sagt. Og det er et tilskud, der er gået til Sex og Samfund, 1,5 millioner kroner. De har faktisk også fået et andet tilskud til det samme formål året før, på 200.000, så samlet er det 1,7 millioner kroner til at afholde nogle barnevognsmarches i Danmark i 2024, 25 og 26. Hvad er en barnevognsmarch? Jamen altså, målet har været at sætte fokus på noget dødelighed for kvinder i forbindelse med fødsler ude i verden. Og Sex og Samfund har også lavet en eller anden form for oplysningskampagne om det her i Danmark. Og så har de så inviteret mødre og dem, der ellers har lyst til at gå med en barnevogn og sætte fokus på det. Og det har man så brugt
1,7 millioner kroner på. Og så var jeg inde og læse op på det seneste marts, de holdte. Det er jo så her på Mors Dag i år, i maj. Og der var på landsplan 1.500 deltagere. Og jeg kan jo godt sidde og undre mig lidt over, hvorfor man skal bruge 1,5 millioner kroner til at invitere til en march for 1.500 mennesker. Altså det kan jeg ikke rigtig se, hvordan det kan koste 1,5 millioner kroner. Det lyder meget. Det lyder meget. Og jeg kan heller ikke rigtig se, hvor mange mennesker det redder ude i verden, at der er nogen, der går en tur. Blandt andet ude på Islands Brygge i København. Så, måske nok, jeg tror, i de der lande, vi taler om her, der kunne man nok ansætte nogle flere læger. For 1,5 millioner, men man kunne i Danmark. Det vil jeg tro, måske 5-6 læger kunne man jo nok godt Der var ansætte. en, der kom med et godt eksempel på, hvor mange fødselslæger man faktisk kunne ansætte nede i blandt andet Uganda, som de har fokus på, i stedet for at bruge pengene på en march hjem. Jeg kunne ikke huske tallet, men det har nok hjulpet mere. Ja, og jeg tænker måske også, hvis man ligger gravid nede i Uganda, at man måske hellere, hvis det endelig er, skulle have en anæstesilæge eller en jordmor eller en eller anden til at hjælpe sig med en fødsel, hvis den rent statistisk er mere farlig, end man vil have, at kvinder på barsel går rundt med deres barnevogn op i Danmark for de samme penge. Men det er selvfølgelig bare min holdning. Okay, andre eksempler. Jeg har flere med, ja. Der er blandt andet det, der hedder BioRap-projektet. Hvad hedder det? BioRap, altså BioRap. Rap, okay. Ja. Og det er en rap-konkurrence for 6. klasser om orangutanger på Borneo. Hvad? Ja, og der er det så blevet brugt 800.000 kroner til den forening eller organisation, der hedder Red Orangutangen, Save the Orangutan. Okay. Og så er der så nogle 6. klasser, der har skrevet en sang og sendt den ind, og så er der blevet udpeget en vinder, og så er der blevet lavet en rap-sang, simpelthen. De har indspillet en rap-sang om orangutanger på Borneo. 800.000 kroner. Og den kan man finde på YouTube, den musikvideo. Den hedder Rejs dig op. Og man kan søge på Red Orangutang, så kan man høre den. Man kunne finde den inde på min side, men der kom så et copyright claim fra foreningen bag, som gerne vil have den fjernet. Okay. Ja, det kan man ikke længere, men man kan finde den på YouTube. Og igen må jeg også sådan stille mig lidt undrende over for, hvor mange orangutanger, der bliver reddet af, at der bliver indspillet en rap-sang i Danmark, ikke? Det er en fair undren. Ja. Andre eksempler? Ja. Jamen, vi kan blive ved i evigheder, men jeg har taget nogle med jer. Der er den her, der hedder hijara, tror jeg, udtales. Det er indisk. Og det handler om Indiens 3. køn. Og det er oplysning til 7. og 10. klasser i Danmark om transkønnets vilkår i Indien. Og det er der så blevet brugt 200.000 kroner på. Der er blevet lavet en dokumentarfilm, hvor man følger den her hijara, som er en transkønnet person nede i Indien, som fortæller lidt om, hvor hårdt det er at være transkønnet i Indien. Og det er da sikkert en meget fin film. Jeg har ikke set den hele. Jeg har set noget af den. Den ligger også på min X-profil. Men igen må jeg undre mig lidt over, at hvad er det egentlig, at vi opnår ved, at 7. og 10. klasser i Danmark skal sidde og se en dokumentarfilm altså om en indisk transkønnet. Det synes jeg er lidt unødvendigt. Ja. Pengene kunne være brugt bedre. 800.000, ja. 200.000 for den. 200.000 for den, yes. Så er der en her til om madkultur i Indien, og om det unikke, skal jeg passe på at udtale det rigtigt igen, Dabawala-system. Ja. Det er sådan et madordningssystem i Indien, hvor man kører ud med noget varme retter til folk, der har bestilt det. Og der er det er sådan vold i Indien. En slags vold i Indien, ja. Og der har kvinder åbenbart en særlig rolle i det system. Så der er blevet brugt 145.000 kroner på at lave et oplysning for 5. og 6. klasser om det system og om indisk madkultur. Okay. Så det synes jeg også er mange penge at bruge. Ja. Der er flere nu, hvis du vil have. Ja, kom med. Der er nu er vi så over en anden pulje. Det er det, der hedder civilsamfundspuljen. Der er blevet givet penge til en NGO, der hedder Columbia Solidaritet. Og det, der er sådan lidt specielt ved den her, kan man sige, det er både formålet, men det er også lidt foreningen bag. Fordi det, jeg sådan ofte oplever med den her udviklingsbistand, det er, at den er meget venstreorienteret. Altså, den ender gerne igennem kanaler og hos kanaler, som er venstreorienteret. Og det er Columbia Solidaritet blandt andet. Jeg kan læse op fra deres egen hjemmeside her. Jeg har med, at det er deres vision for verden er social retfærdighed, klimahandling, biodiversitet og respekt for diversitet.
En verden, hvor lokalsamfund med forståelse for deres naturgrundlags bæreevne har selvbestemmelse over deres levevis og lokale ressourcer, hvor alle kønsidentiteter og seksualiteter respekteres og trives, og en verden, hvor det hvide vestlige patriarkats overherredømme virkelig er historie. What the fuck? Ja, og de har modtaget millioner af kroner over en årrække. Nu har jeg ikke lige med, hvor meget, desværre. Nej. Jeg tror, det er omkring 4 millioner kroner i årene 2020 til 2026. Og de går så ned i Colombia og støtter formål ud fra den her ideologiske vinkel, kan man sige. Ikke? Og det synes jeg også er lidt skævt. Altså, jeg har en idé om, og det tror jeg mange har, at udviklingsbistand er noget, hvor man redder nogen. Altså folk i sult, eller folk, der har brug for medicin, eller folk, der flygter. Og det er der helt sikkert også noget af pengene, der bliver brugt til. Jeg kan bare ikke rigtig forstå, hvorfor at det skal gøre med den her ideologiske vinkel og baggrund. Det var det eksempel på den. Jeg har endnu en. Skal vi tage? Jeg har den sidste med her. Det er fra et af de strategiske partnerskaber. Det er Mellemfolkelig Samvirke. Og jeg vil så lige sige, at Mellemfolkelig Samvirke har hen over de sidste, jeg tror det er 9 år, modtaget over 1 milliard danske skattekroner i udviklingsbistand, hvilket er rigtig mange penge. En af de ting, som de har støttet, er en ungdomspolitisk organisation i Zambia. Og igennem den organisation har man støttet et parti, der hedder Patriotic Front, og en politiker, som er formand i det parti, som hedder Sean Chisenga. Og nu læser jeg bare lige op fra deres charter, hvad deres parti skal. It shall fight for the eradication of capitalism. Og den skriver også, at... skal vi se her. Det har jeg selvfølgelig ikke fået med. Men den er bygget op, ligesom de her kommunistiske, hvis du tager Sovjetunionen, at der er sådan en centralkomité, og partiet skal eje alle produktionsmidler, og det er meget kommunistisk. Og jeg kan godt undre... Alt det, der har været virkelig lort for Afrika. Ja. Så ja. Altså, til at starte med. Der har skabt en masse fattigdom i Afrika. Ja. Det er klart. Det er og det er der, vores penge blandt andet havner henne. Så det synes jeg er lidt skævt. Ja, det er jo sådan lidt... man griner jo lidt, når man hører de her eksempler, fordi altså, det tror jeg, der mange gør. Fordi man bare synes, det her det er sgu en lille smule tosset. Altså. Ja. Men det er jo rigtige penge. Og det er selvfølgelig kun en meget, meget lille andel af de penge, der bliver brugt på ulandsbistand i de forskellige former, den nu engang kommer. Men du har jo ret i, at og det tror jeg irriterer mange borgerlige, det er i hvert fald mig, at der er det her venstreorienterede fernis, der ligesom ligger ud over det. Og der er også, altså svingdøren mellem nogle af de her NGO'er og det politiske system, den har jo været helt åbenlys. Altså man har en Johannes Schmidt Nielsen, som nu er sekretær generalsekretær i Red Barnet. Hvem kunne vi mere nævne? Trine Pertumak fra Enhedslisten, hun har arbejdet i Oxfam, som også er en af de organisationer, du nævner, ikke? En, som hedder Christian Weise, som måske ikke er så offentlig mere, men det var han en gang, hvor han sad i sådan venstreorienteret tænketanke og sådan noget. Han er også han var generalsekretær for Oxfam IBIS fra 2019 til 2021 og arbejdede i Socialdemokratiet. Der er også selvfølgelig det kendte eksempel Christian Friis Bach, som jo så godt nok nu er i Venstre, men jo tidligere var i Radikale Venstre, og han var generalsekretær i Dansk Flygtningehjælp. Altså der er sådan en, hvad skal man sige, sammenkædning med venstrefløjen og mange af de her NGO'er. Jeg har selv oplevet det. Hvor det blev så tydeligt for mig. Jeg var det er så mange år siden, det var i 15, tror jeg, var til FN's generalforsamling i New York. Det er jo sådan en pampertur, når alle pamperture, som politikerne kan komme på. Meget spændende tur, men og der var nogle receptioner, og der kom de her NGO'er, og så kunne man bare se, hvordan de her venstreorienterede politikere og de her mennesker, der arbejder i NGO'erne, det er ikke bare folk, frontpersoner, det er sekretariater og så videre, de kender hinanden. Du ved, de har været i ungdomspartier sammen. Altså, der er helt klart sådan en, hvad skal man sige, ja, de kender simpelthen hinanden, og er på kindkys og så videre, der bliver skålet og så videre. Så det findes det der. Altså, den her sådan, det er sgu noget kammerateri. Der er noget kammerateri over det, fordi enhver kan jo tænke sig til, at når de her gamle venner, de så mødes i politisk henseende, og kan vi få nogle penge til det, og vi har det her projekt og sådan noget, så er der jo helt åbenlyst en anden åbenhed over for det.
Ja, jamen for lige at tilslutte mig det, du sagde, at EU har jo faktisk netop udgivet en rapport, sådan en årlig retsstatsrapport, hvor de netop kritiserer Danmark for de her svingdøre, altså hvor politikere går frem og tilbage mellem NGO'er, ikke? Og siger, det er et kæmpe problem. Det har det været i flere år. Det er faktisk også blevet dækket i nogle danske medier. Og de kritiserer Danmark for ligesom at sige, at der ikke er nogen regelændringer på vej. Så det er ligesom om, at vi har nogle politikere, som gerne vil bevare det her system, og det synes jeg da helt klart er et problem. Og man kan også se det her kammerateri i det er sådan lidt nørklet og teknisk at gå ind i, men der sidder jo nogen og beslutter, hvem der skal have de her bevillinger. Og når du går ind og kigger på, blandt andet i SISU, som er et stort NGO-netværk, som administrerer mange af de her puljeordninger under Udenrigsministeriet, dem, der ligesom sidder i de her bevillingsudvalg, kommer jo selv fra NGO'er. Ja, præcis. Og det er jo sjovt at se, hvordan at så snart de kommer ind i de her udvalg, jamen, så stiger bevillingerne også til deres egne organisationer. Det har jeg også dækket. Det kan man også gå ind og finde. Så der er en masse kammerateri, og så ved jeg godt, at folk vil sige, at de siger jo, at de er inhabile, men kammerateriet gør jo, at det bliver omgået, ikke? Så det er der helt sikkert. Ja, og så synes jeg noget andet, det her med udviklingsbistand, som vi talte om lidt tidligere, det her med, det er ligesom også skruen uden ende. Altså, det er ligesom, hvad er endemålet her? Hvornår kommer man til et sted, hvor man ligesom siger, nej, men nu er det ligesom nok. Og jeg synes, vi for længst har passeret det sted. Fordi der er jo ikke nogen lande i dag, som ikke ligesom kan lade sig inspirere af succesfulde lande. Altså, du ved, både sådan på det helt lavpraktiske med, at teknologi er til rådighed, der bliver udviklet, som skaber velstand, det kan implementeres, uden man selv skal opfinde det i de her lande, men man kan også se på sådan good governance, og du ved, vi ved, alle ved i dag, at korruption er en dårlig ting. Altså, det er ligesom ikke nogen hemmelighed, hvad der skal til, for at lande ligesom løfter sig ud af fattigdom. Og derfor så det her med at sige, jamen, hvorfor er det så egentlig, vi skal blive ved med at bruge år efter år 23 milliarder på udviklingsbistand. Jeg synes simpelthen, det er underligt og mærkeligt, at der ikke bliver stillet flere spørgsmål til det. Ja, jamen altså, man kan jo sådan kort sige, at det her med at bekæmpe noget er en god forretning. Hvorfor skal man løse problemer, når man kan få en masse tilskud for, og jeg siger ikke, at de holder dem ved lige, men måske aldrig komme i mål, ikke? Det her med at bekæmpe fattigdom er jo et nobelt formål. Men hvis man aldrig rigtig kommer i mål, og hvert år ved, jamen så kan vi få 100 millioner af den danske stat for at gøre det, vi godt kan lide at gøre, ikke? Men det ved man. Altså man ved, at nogle af de største modtagerlande, nogle af de fattigste lande i verden, de er afhængige af den her udviklingsbistand. Altså det er jo bare det er de samme mekanismer, ikke, som når du gør folk afhængige af alle mulige andre overførsler. Du ved, der har været eksempler på, at man har fejret, at vi er nu det fattigste land, og det fordi nu ved vi, så kommer pengene. Altså, du ved. Ja. Altså, og det er ikke bare noget, sådan finder på. Altså, Angus Deaton, som vandt Nobelprisen, han er økonom, valgt for hans forskning i udviklingsbistand i 2015, var ligesom ude at sige, jamen altså, den gør udviklingsbistand set over bredt. Der er forskel, det er ikke det. Der er nuancer, men bredt set over en bred kamp, så gør den mere skade end gavn. I bedste tilfælde gør den bare ikke nogen skade. Og så man kan ikke komme til anden konklusion, synes jeg, at det meget handler om sådan et venstreorienteret narrativ, der handler lidt om, at vi skal have det dårligt i Vesten, vi har noget skyld, vi skal betale en eller anden form for aflad. Og det er fuldstændig skørt, fordi det, vi har skabt, det er nogle samfund, som alle kan kigge på, og så kan de prøve at kopiere det, som virker. Og så kan de løfte sig ud af fattigdom. Helt enig. Jamen, det er, og så det her med, at det ligesom er uden for, det er næsten ikke til politisk diskussion. Venstre dristede sig jo faktisk i valgkampen til ligesom at sige, at måske skulle vi skære ned fra de der 0,7% af BNI til 0,5%. Jeg har lidt klip med, ja. Hvor Lars Løkke så bliver spurgt ind til det. Ham, der altså sidder helt i toppen, kan man sige, i hvert fald er det det politiske system i forhold til udviklingsbistand. Han sagde sådan her. Jamen, det er jeg ekstremt skuffet over, fordi det altså igennem 45 år har været en grundlæggende præmis i Danmark, uanset hvad for en regering der har været, at FN's målsætninger for, hvor meget man giver udviklingsbistand, det har vi givet Danmark. Så har der været perioder, hvor man har givet mere, og der har været perioder, hvor man så overfor det mere har bragt det ned, men vi har aldrig krydset den grænse, der hed, at Danmark leverer på det, som vi har været med til at beslutte i FN, at verden bør levere. Det er så meget godt eksempel på det. Altså den grænse, den kan ikke krydses. Det er ikke til politisk diskussion. Alt andet kan vi diskutere.
næsten i hvert fald, altså du ved, men ikke om vi skal bruge mindre end 1% af BNI. Nej. Altså, det er jamen, igen helt enig. Altså, sådan en type som Lars Løkke er jeg jo bestemt ikke stor fan af. Han bekender sig meget til, hvad der bliver sagt ude i det store udland, og FN og EU, og hvis de siger noget, jamen, så siger Lars Løkke gerne det samme. Så hvis FN har sagt 0,7%, så er det 0,7%, og det bliver der ikke stillet spørgsmål ved. Hvad vil du sige tilbage? Hvad vil du sige tilbage til Løkke, når man siger sådan her? Jamen altså, kan man overhovedet få ham med i en saglig snak om det? Altså jeg vil sige til ham, at så må de jo fremlægge nogle kvitteringer på, at det her det rent faktisk virker. Først og fremmest. Jeg vil også stille spørgsmålstegn ved, at pengene bedre brugt på barnevognsmarches end på sygesenge i Danmark. Jeg har selv brugt et eksempel, at Region Hovedstaden skulle spare i år 2026 33 milliarder. Det er så i det administrative, men der skulle også være besparelser på sengepladser. Blandt andet er der blevet skåret 3 kræftpladser ind på Rigshospitalet. Og jeg har bare svært ved at forstå, hvorfor man prioriterer barnevognsmarches og sange til orangutanger og jeg skal komme efter dig, og ikke danske kræftpatienter. Det er trods alt danske skattepenge. Hvorfor skal vi ikke have den hjælp først, og så, når vi ligesom har fået det, vi har brug for, så kan vi jo så se på, om vi kan dele ud. Ja, det bør være en fuldstændig rimelig prioriteringsspørgsmål. Altså det er det, der ligesom er pointen her. Jeg synes ikke, at de her 23 milliarder, de skal være uden for politisk prioritering. Det synes jeg fuldstændig, altså det er ligesom meningsløst. Og jeg synes også, hvis man nu lavede det eksperiment, at man nu sagde, at nej, nu fjerner vi helt ulandsbistanden, bruger de her 23 milliarder på at nedsætte bundskatten, dansker får så med en gennemsnitsindkomst får så 10.000 om året i skattelettelse, får lov til at beholde de penge selv. Jeg tror ikke, at selv de mest venstreorienterede mennesker ude på Nørrebro, der stemmer på Enhedslisten, og som har en gennemsnitsindkomst, og nu havde 10.000 kroner mere til sig selv, vil bruge de 10.000 kroner på at give til de her NGO'er. Det ved vi det jo ikke vel. Der har jo været en frivillig ordning, hvor man kunne indbetale til staten. Ja, det var skat, ja. Ja, til skat. Altså, men det er jo, de penge går jo i sidste ende til det, de gerne vil bruge pengene på, ikke? Og den blev jo lukket, for der var ikke nogen, der gad at give deres ekstra penge. Så jeg er helt enig, og hvad kan man sige, at det her med, at staten tager nogle penge og bare giver dem ud til formål, som der sidder nogle få mennesker og beslutter, det strider også lidt imod mine værdier. Altså, for mig som højreorienteret, jeg er meget højreorienteret, forstået på den måde, sådan økonomisk meget højreorienteret, at det skal borgerne selv vælge. Altså, hvis de gerne vil støtte rapsangen til orangutanger, så kan du bare sende nogle penge til den forening. Det har aldrig været lettere. Nej, MobilePay, det er super nemt. Simpelthen så nemt i dag. Så jeg synes jo, at al udviklingsbistand faktisk burde fjernes, og så er jeg med på, at der er nogle forpligtelser til EU og sådan nogle ting her, men hvis vi lige kigger bort fra det, i hvert fald den civilsamfundsmæssige, det her med, at der er NGO'er indblandet, det må folk selv donere penge til. Altså, jeg har altid godt kunne lide ideen om, fordi det er jo ikke sådan, at jeg ikke synes, at Danmark skal hjælpe, når der er katastrofer, for eksempel. Altså, ideen om, at vi kunne have sådan en fond, den kunne vel bare sørge for, at den altid havde 1-2 milliarder kroner, og så havde hvad skal man sige, en udrykningsgruppe, eller hvad skal vi kalde det, korps, med læger, sygeplejersker, hunde, der kan snuse frem til mennesker, felthospitaler og alt sådan noget. Og ligesom have det egne Herkulesfly, som kunne rykke ud, når der var naturkatastrofer, og folk ligger under murbropper, og der er jordskælv, eller en eller anden form for akut hungersnød, eller hvad det nu er, eller sygdom, der udbryder sådan noget. Hvor vi var sådan et land, bum, så stillede Danmark der med ekspertise og sådan noget. Det synes jeg vil være fint, fordi katastrofer, dem vil vi altid have. De vil altid forekomme. Men det her med den her faste hjælp til nogle lande, hvor der absolut intet bevis er for, at det er med til at løfte de her lande op sådan overset, altså styrke deres økonomiske vækst, styrke deres institutioner osv. Det giver i hvert fald ikke økonomisk vækst. Så det er jo det her med, altså nogle gange, hvis man skal lære folk at fiske selv, så må man jo ligesom lade være med at fange fiskene for dem. Altså det er jo den
fase nogle af de her lande skal igennem, som alle vi andre har været igennem. Og det har aldrig været lettere for dem at komme igennem, fordi de kan bare kigge på os i Vesten og se på, hvordan skal man egentlig indrette sin samfund for at få noget økonomisk vækst osv. Det synes, det irriterer mig grænseløst. Altså den der udsigtsløshed. Om 100 år, så skal vi også bare give penge til lande, selvom de har haft alle muligheder for at rejse sig selv op. Altså, ja, det irriterer mig. Det irriterer mig grundlæggende. Altså både udsigtsløsheden, men også prioriteringerne. Altså, der dør 9 millioner mennesker om året af sult, men vi prioriterer rap-sangen for aber på Borneo. Det er en forkert prioritering, og som du siger, udsigtsløs, så de irriterer mig også grænseløst. Jeg er virkelig glad for, at du har sat fokus på det. Jeg håber, du vil fortsætte, fordi det er godt. Det vil jeg glæde mig til at læse med på. Man kan jo som sagt følge dig inde på X, Baronen af Øresund. Ja. Jeg vil anbefale folk at gøre det. Også hvis man ikke nødvendigvis er enig, fordi jeg synes, vi lever i en tid. Det er godt, at etablerede medier også får noget konkurrence, og der er nogen, der sidder og fokuserer på nogle andre ting osv., så længe det er sagligt. Og det har ligesom også været derfor, vil jeg bare lige sige, grund til, at du er med. Altså, det er sådan, jeg har det sådan lidt, man kan diskutere det der med at være anonym, men så længe det handler om, at folk lægger noget frem, som kan eftertjekkes, om det er rigtigt osv., så er det for mig det, der er vigtigst. Og det er derfor, du også er med i dag. Tusind tak, fordi du tog dig tid til at komme ind med de her eksempler. Tak, fordi du måtte være med. Det må du i den grad. Det var alt for dagens borgerlige tabloid. Mit navn er Joachim B. Olsen, og jeg lavede dagens program sammen med journalist Maria Asmine Dam og Emilie Meyer Jebsen og producer Theis Sarko. Du kan som altid skrive dig op til vores nyhedsbrev, der hvor du lytter til den her podcast, og du kan også se den på vodcast. Du kan bare ikke se Baronen. Og du kan se det inde på YouTube. Tak fordi I lyttede med. Vi er tilbage på onsdag. Får jeg en rigtig, rigtig god mandag i det her dejlige sommervejr.